Og så bare lige en anden ting. I går i 19-nyhederne havde vi et indslag, som fokuserede lidt på din egen fond, Lykkefonden. Der citerer du en forsker og ligesom fremhæver, at det er en rigtig god idé med de her aktivitetstimer. Og den forsker, han er ude at sige, at han er ked af, at det her det bliver trukket væk, for det går vel i særdeleshed gå ud over de svage elever. Noget, som du selv har, hvad kan man sige, fremhævet, at det er dem, man skal have med også. Hvordan kan det være, at når du på din egen hjemmeside i Lykkefonden går ind for det her, at Venstre så ikke, kan man sige, eller nu er blevet skeptiske? Men det er heller ikke rigtigt. Altså, hvad er det, der ikke er rigtigt? Det hele, det er en forkert gengivelse af en forkert udsendelse, så det giver jo ikke rigtig meget mening. Men hvad var det, vi lavede forkert i det indslag? Jamen altså for det første sidestiller du Lykkefond og Venstre, og så en bestemt forsker, som jeg jo ikke kender og sådan noget. Altså, du citerer ham selv på hjemmesiden, det er jo en forsker. I citerer ham for, at aktivitetstimer er en god idé. Vis mig lige det citat der. Det må vi jo se bagefter, men det er jo et citat. Det er sådan en briks, altså med al respekt, så kan du lave sådan en med Lykke, han bliver galt, og sådan, det gør jeg ikke. Men de skærper ligesom bare og bygger noget helt vildt op. Altså. Vi kører et indslag, hvor der er en forsker, noget af det arbejde, han har været med til at lave, det citerer I på Lykkefonden, eller jeg går ud fra, at når du er i spidsen for Lykkefonden, så står du også på mål for det, der er på Lykkefondens hjemmeside. Der står, at det er en god idé med de her aktivitetstimer. Jo, lad os prøve det. Men jamen altså, det er jo sådan en sjov måde at interviewe på. Jeg har lige brugt kvarter på at forklare dig, at vi sådan set mener det, vi har ment hele tiden. Og jeg har ikke en snus imod aktiviteter.